stille og roligt i gang med det her webinar. Det ser ud til, at dem, der havde lyst til at komme, de er kommet, og ellers så må man tjekke ind undervejs. Velkommen til det her webinar. Jeg hedder Niels Peter Mortensen, og jeg er projektchef i VIVE. Det her webinar, det handler om erfaringerne fra de første 4 år af programmet De Små Børns Bornholm fra 3 forskellige vinkler. En kommunal programledelsesvinkel, programpartnervinkel ved Social Udviklingscenter SUS, og endelig en evalueringsvinkel fra os i VIVE. Programmet er som følger, at først vil programleder Dorthea Fonter Kaas fra Bornholms Regionskommune fortælle om de vigtigste læringer fra storskala-programmet, set i en kommunal kontekst, og hvordan de små børns Bornholm har arbejdet med at skabe følgeskab og opbakning lokalt. Derefter tager Anna Mollerup fra SUS over og fortæller om programmet i kontekst af chanceulighed som et vildt problem, hvor vi er nødt til at gå nye veje for at håndtere. Og hun vil dele erfaringer og læringer herom. Og endelig vil jeg som rosin i pølseenden tage over som projektleder for evalueringen og fortælle lidt om, hvordan vi har oplevet evalueringen, og med løbende feedback og læringer på workshops, og hvordan man kan arbejde med evalueringer løbende gennem udvikling af indsatser og programmer. Lige sådan et par praktikaliteter i forhold til det. Hvis I har nogle spørgsmål til oplægsholderen, så er der en knap i bund, der hedder Q&A, og der må I gerne skrive under de forskellige oplæg. Ligeledes, hvis I har tekniske problemer, så må I også gerne skrive det. Vi garanterer ikke, at vi kan løse det, men vi vil garantere, at vi gerne vil gøre et forsøg på at løse det. Vi samler op på de spørgsmål efter bedste evne og adresserer dem efter hver oplæg. Vi optager webinaret, det tror jeg, I kan se på, der står sådan en rød lampe og blinker op i hjørnet, og lægger det på arrangementets hjemmeside, på VIVEs hjemmeside. Så hvis man er gået glip af at være med live, eller man har noget, man ønsker at gense, så er der mulighed for det der. Og vi deler også de slides, vi deler i de forskellige oplæg på selv samme side. Men først så vil jeg give ordet videre til Dorthea Fonter Kaas fra Bornholms Regionskommune. Tak, Niels. Niels, vil du være behjælpelig med at sætte min første slide på? Så imens kan jeg jo lige præsentere mig selv. Jeg hedder som sagt Dorthea. Jeg er programleder i De Små Børns Bornholm, og det har jeg været fra 2020, hvor programmet for alvor satte i gang. Jeg vil gerne 3 ting på mine 4 minutter. Jeg vil gerne starte med at vise jer en film på cirka 4 minutter, som i virkeligheden giver sådan en basisindføring til, hvad det egentlig er, vi laver i De Små Børns Bornholm, hvad programmet består af. Bagefter vil jeg gerne fortælle jer lidt om, fra et programledelsesperspektiv, hvad der binder sådan et program sammen, og hvordan vi derigennem får følgeskab og lokal opbakning, som Niels var inde på. Og til sidst vil jeg gerne runde af med at have en pointe omkring, at evaluering er rigtig vigtigt, og hvad er det så, vi kan bygge ovenpå i vores egen organisation i forhold til at lede efter tegn på forandring. Hvad er det, vi har lært at spejle efter, når vi skal i gang med at undersøge, hvordan går det så med den forandring, vi er i gang med at skabe på vores børneområde. Jeg glæder mig rigtig meget til at være sammen med jer i dag og høre jeres spørgsmål. Så er der nogen, der gerne må sætte en lille film på. Den varer sådan godt og vel 4 minutter, og så ses vi bagefter. For jeg ikke skal føle mig alt for doven, så er det jo heldigvis mig, der speaker den også. Det er godt nok noget tid siden, jeg har gjort det, men det virker alligevel lidt som om det er mig. Barnets første år er de vigtigste i livet. Det er her barnet får lagt fundamentet for en tryg barndom og et godt ungdoms- og voksenliv.
De Småbørns Bornholm er sat i verden for at skabe de bedste betingelser for de børn, der tager deres første skridt på Bornholm. Siden 2019 har vi afprøvet nye veje i den tidlige indsats hele vejen rundt om barnet. Når vi udvikler nye, innovative indsatser, gør vi det sammen som kollegaer og med andre aktører, der har en særlig faglig viden på området. Vi vil inspirere andre gennem den viden og læring, vi har fået ved at gå af de nye stier, vi har fundet på Bornholm. Vores indsats begynder allerede før barnet bliver født, imens barnet stadig er i morens mave. Der arbejder vi for at sikre en tidlig tilknytning mellem forældre og barn. Det gør vi blandt andet ved at tilbyde forældrene gruppeforløb med fokus på tilknytningen. Vi sørger også for, at forældrene møder et offentligt tilbud, hvor der er sammenhæng mellem tiden før og efter barnet er født. Det gør vi blandt andet ved, at jordemoderen inviterer sundhedsplejersken ind i sin graviditetskonsultation og gennem relationsbaserede efterfødselsforløb til de familier, der har behov for støtte til forældrerollen. I barnets første måneder skaber vi fundamentet for det gode samarbejde mellem familien og de vigtige fagpersoner i barnets liv, og på at få opsporet problemerne og sat ind med den rigtige støtte tidligt. Det skal være trygt for det lille barn at gå fra at være hjemme til at være i et dagtilbud. Derfor har de Småbørns Bornholm etableret et samarbejde mellem sundhedsplejen og børnehusene. Det tværfaglige samarbejde omkring barnet og familien er med til at understøtte barnets trivsel. Samarbejdet giver samtidig mulighed for, at sundhedsplejerskens viden om barnet bliver bragt videre til det pædagogiske personale, også den afgørende sproglige udvikling. I dagtilbudene sætter vi ind med flere indsatser. Medarbejderne får styrket deres kompetencer, blandt andet inden for tidlig tilknytning, familiesamarbejde og sprogpædagogik. Vi har udviklet en ny praksis i den tidlige opsporing. Den går ud på, at professionelle med andre fagligheder tager del i det pædagogiske arbejde på gulvet i vuggestuen. Personalet har fokus på at etablere læringsmiljøer, der understøtter børnefællesskabet. I børnehusene arbejder vi for, at familierne skal føle sig fortrolige med personalet. Forældrene skal være trygge i samarbejde hele vejen rundt om barnet, og fagpersoner i barnets liv går tættere på familierne med tilbud om at lytte og støtte. De Småbørns Bornholm har også fokus på småbørnsfamilier, der befinder sig i udsatte og sårbare positioner. For at hjælpe dem udvikler og afprøver vi indsatser på tværs af forvaltningsområder. Et tværfagligt team skaber tillidsfulde og personlige relationer til familierne. Teamet sætter ekstra tidligt ind med støtte og styrkede ressourcer til småbørnsfamilierne og afsøger sammen med familierne nye veje til job, uddannelse og familiens trivsel. Familierne fortæller os, at den tværgående indsats skaber reelle forandringer i deres livsvilkår. Indsatsen giver dem mulighed for en positiv udvikling i deres familieliv. Vi kalder det fælles forandring. Alle børn er ikke født med de samme chancer i livet. Men med nærvær og netværk omkring de bornholmske småbørnsfamilier forsøger vi at sikre chancelighed i barnets og familiens liv. De Småbørns Bornholm har etableret Bornholms Børnealliance som en tilgang til det tværsektorielle samarbejde. Her har vi samlet lokale foreninger, organisationer, kulturinstitutioner og kommunale aktører i et netværk. Alliancen styrker og forbinder de gode kræfter på tværs af kommune og civilsamfund og medvirker til at skabe flere lokale fællesskaber og aktiviteter for øens småbørnsfamilier. Vi skaber sammen en bevægelse, hvor børns trivsel er noget, alle kan bidrage til. I de Småbørns Bornholm lytter vi til familierne og inddrager hverdagslivet og de behov, familierne udtrykker, når vi udvikler. Vi lytter, fordi vi vil tættere på familiernes levede liv. Det er sammen med familierne, at vi kan skabe de forandringer, der skal til, for at vi som kommune og som samfund bliver endnu bedre til at støtte op om barnets første 1000 dage. I vores arbejde inddrager vi småbørnsfamilier, fagprofessionelle og civilsamfundets aktører. Målet er at styrke og forbinde gode kræfter på tværs af kommune og lokalsamfund gennem nye former for samarbejde til gavn for de små børn, fra mors mave og i de første vigtige år. Ja, tak. Som den her slide også peger i retning af, så er de Småbørns Bornholm jo gjort af rigtig mange forskellige prøvehandlinger, indsatser, forsøg på at skabe forandring på børneområdet hele vejen rundt om barnet.
Det er både kommunale indsatser, men det er også en bevægelse ude i lokalsamfundet, som vi er i gang med at skabe. Og man kan sige, at de her prøvehandlinger, de har jo en stor forandringskraft. De udgør faktisk kernen i sådan et program som De Små Børns Bornholm. Fordi det er her igennem, at alle aktørerne, både de kommunale medarbejdere som pædagoger, sundhedsplejersker og familierådgiver, familiebehandlere og så videre, alle dem, der arbejder på børneområdet, vores kollegaer, og også alle aktørerne uden for det kommunale system, altså ude i de frivillige foreninger, ude i organisationerne, ude hos den lille købmand, ude i borgerforeningerne osv. Det er her igennem de her forskellige prøvehandlinger, at alle de her aktører forbinder sig til hinanden og til visionen og principperne, som programmet har stillet op. Det her med at sørge for, at alle små børn får de bedste betingelser for en god start på livet. Det er det, som alle skal bekende sig til. Og der er prøvehandlingerne helt afgørende, fordi det er her, at aktørerne gør sig erfaringer med en ny og ændret praksis, hvor de også får mulighed for at indgå i relationer med de mennesker, det hele handler om, altså de små børn og deres familier. Og høre deres fortællinger og perspektiver på, hvad er det for eksempel, de ønsker sig mere af. Det er også her, at de her af vores kollegaer, som arbejder på børneområdet, virkelig mærker, hvad det er, der er på spil i De Små Børns Bornholm. Hvordan er det, vi kommer hen af nye veje? For eksempel, når vi laver flere hjemmebesøg, hvordan er det så, det mærkes derude i relationen til familierne, og knytte an til det. Du må gerne skifte slide, Niels. Et program kan ikke betragtes som afsluttet, før alle relaterede aktiviteter og initiativer er blevet måden, vi gør det på. Så hele tiden handler det jo om at skabe de her forbindelser i vores lille programsekretariat og i vores programgruppe. Det handler i virkeligheden om, fra et programledelsesperspektiv, rigtig meget at skabe plads til i sådan et program, at for at det skal blive måden, vi gør det på, måden vi tænker vores arbejde på, der skal aktørerne og medarbejderne og lederne knytte sig til programmet på nogle måder, så de også begynder selv at få ting til at vokse frem på deres eget initiativ. Og det sker, når vi er gode til at facilitere de rum, der får folk til at mødes. Ligeså vel som Niels vil sige noget om lidt senere i forhold til evalueringen, hvor evalueringen også har været lagt an på nogle forandringsteoretiske workshops, hvor folk har haft mulighed for at mødes og skabe forbindelse til programmet sammen. Et program er jo sådan en midlertidig konstruktion. Det er ikke en del af driften, men sådan et udviklingshjul, kan man sige, som griber ind i driften og forstyrrer den, men også forstørrer den indefra. Og det tager tid at sammentænke udvikling og drift, og i virkeligheden så er vi jo først i mål, når vi får det her udviklingshjul og hele det her prøvehandlingshjul kørt ind i driften på en måde, hvor det bliver den måde, vi arbejder på, og den måde, vi tænker vores arbejde på. Sådan så den udvikling kommer inden fra driften, og hele tiden arbejder frem imod de fælles mål, vi har på børneområdet. De her ad hoc prægede aktiviteter, der altid vil opstå undervejs, når man i gang sætter sådan en stor bevægelse på et børneområde, dem skal vi, de er ofte tegn på, at man udvikler sig i den rigtige retning, og at tingene begynder at blive implementeret i praksis. Når vi i sidste uge får en mail, for eksempel herinde i sekretariatet på i nogle forskellige børnehus, der har slået sig sammen om at have en god idé til, hvordan vi laver den gode overgang fra vuggestuen til børnehaven. Men så er det ligesom et tegn på, at der er ved at ske en forandring i forhold til, at nogle af de ting, vi har sat i værk fra programmets side, begynder at spire og blive til en måde at arbejde på, en måde at tænke på. Og det er noget af det, der bliver rigtig vigtigt, når vi laver program. Du skifter slide, Niels.
Så hvad er det egentlig for nogle greb, når jeg siger det her med, at programmet og os, der sidder i programgruppen og i programledelsen, skal være med til at skabe de her forbindelser, som kan binde programmet sammen og alle dem, der laver programmet. Jeg starter lige nedefra, fordi det her med at modtage en mail fra nogle kommunale aktører, som gerne vil noget i den retning, som kender visionen, forbinder sig til den. Det handler jo om lige præcis det her med at fejre, når andre tager stafetten og udvide samtalen derfra. Og det handler også om i et programledelsesperspektiv, at man kan slippe kontrollen, man kan følge nysgerrigt op på de idéer, der kommer ind, og man kan skabe den sammenhæng til de andre områder, som der skal til. Anna kommer til at sige noget i forhold til vilde problemer, men jeg synes alligevel lige, at det er interessant fra et programledelsesperspektiv også at sige, hvis det her, når vi arbejder med vilde problemer, så er det måske ikke vilde løsninger, der skal til altid, men det er i hvert fald nogle ustyrlige løsninger på en eller anden måde. Man skal kunne i så stort et program have en eller anden forholde sig til, at vi også er i gang med noget lidt ustyrlig styring, sådan så der er flere, der kan få plads til at være medejere af programmet, og der er flere, der kan have input, som er super vigtige, uden at de har stået i masterplanen fra start. Og det gælder både de kommunale og de lokale civilsamfundsaktører, at vi nogle gange må spille bolden ud og sige, at det her var egentlig ikke et af de 12 indsatser, som vi havde forberedt, at programmet skulle lave. Det er måske noget, der går på tværs af nogle aktører, og som nogen har fundet på derude i landskabet, og det skal vi gribe og gøre plads til så godt vi kan, og så skabe forbindelse til resten, så vi kommer i mål med at få skabt det følgeskab, og få skabt den forandring både indefra og udefra, som der skal ske på børneområdet her. En ny slide, Niels. Det her med at have fokus på de mennesker, der arbejder forrest, lukke dem ind i meningsskabelsen. Altså det handler jo rigtig meget om, at meningsskabelse jo foregår lokalt. Selv her på Bornholm er der jo forskel på vores daginstitutioner, ligesom der også er forskel på kommuner, på landsdele. Og det er i hvert fald en læring fra programmet, at de her lokale løsninger, som bliver skabt inden for en ramme, som vi sætter, som har visionen foran, som har nogle forskellige principper om børneinddragelse osv. Inden for den her ramme, at det ligesom er nogle løsninger, som vi skal spire. Så når vi får sådan en mail ind i sekretariatet fra nogen, som gerne vil gøre noget nyt i forhold til overgangen for nogle børn i bornholmske dagtilbud, jamen så er det os, der spiller tilbage og siger, at det lyder som en rigtig spændende idé. Hvad med, at I spørger nogle forældre og får nogle børns perspektiver på, hvad det egentlig er, der er brug for, set fra deres perspektiver. Så det her med hele tiden at kaste bolden tilbage og sige, men det vi så skal, det er at sikre, at vi går i takt med de behov, der er derude, at vi får børnenes perspektiver med, forældrenes perspektiver med, sådan så vi hele tiden rammer det, som familierne kalder på. I forhold til det her med at lave nogle sammenhænge, binde det sammen, så har vi jo i hvert fald et eksempel fra de små børns Bornholm på, hvordan man kan lave en sammenhængende inddragelsesstrategi. Vi kalder det de små børns Bornholm lytter. Og det er sådan et spor, vi kører, hvor vi både fra programmets side er ude og lave en masse lyttesessions, hvor vi interviewer familier, har samtaler med familier på nogle andre måder om deres hverdagsliv og får en hel masse viden ind der. Og hvor vi også hele tiden netop opfordrer til, at de indsatser, de idéer, de bevægelser, der sker i programmet derude, at de inddrager børn og familier. Det bliver vi virkelig klogere af, og vi får også her inddraget det politiske niveau i forhold til at lytte med. Hvis du skifter slide,
så har vi faktisk et par citater fra sådan nogle lyttesessions, hvor vi så ovenpå det bygger nogle lyttelaboratorier. Jeg har et link til en social talk på min sidste slide, hvor I kan se noget mere om det. Men det handler jo om at sige, hvordan er det, vi tager de her forældre- og familieperspektiver alvorligt? Hvordan er det, at vi får brugt dem til at gøre os klogere på den praksis, vi hele tiden udvikler på, om vi er sundhedsplejerske, pædagog, familiebehandler, politiker, leder af PPR. Alle har en rolle i at komme frem til de her mål, så vi skaber nogle laboratorier, hvor vi sætter folk sammen på tværs og præsenterer dem for de her forskellige ting, som familierne giver udtryk for. Og det her, det er nogle eksempler på noget af det, der bliver sagt. Så det handler om her at skabe nye måder at lytte på, og lytte til hverdagslivet og blive klogere af det, og også give det plads ind i programmet i forhold til at hele tiden lade det være input til den videre udvikling. Hvis du skifter slide, Niels, så har jeg skrevet evaluering, ja. Men der er også en del af det at være en stor kommunal organisation, som gerne vil skabe forandring. Det her med, at vi også selv begynder at kigge indad og lede efter nogle tegn på, hvordan bevæger organisationen sig i den rigtige retning hen mod den her vision. Så det her med, at evaluering kan give nogle indikationer af, hvor er vi på vej hen, men at vi hele tiden løbende, dagligt nærmest, må kigge efter, hvad er det så, vi kan se. Og der har vi nogle læringer i forhold til nogle spørgsmål, man kan stille sig selv, i hvert fald som vi begyndte at stille os selv, for at få nogle temperaturmålinger på, hvor vi er med den forandring, vi ønsker at lave i organisationen, i forhold til at arbejde bedre sammen på børneområdet og gå nogle nye veje. Hvordan ser samarbejdslandskabet ud? Hvem arbejder tættere sammen nu, end hvad de gjorde før? Er der et stigende gensidigt kendskab til hinanden i forhold til de forskellige fag- og forvaltningsområder, vi kigger på? Er der en stigende kobling til programmets vision og mission? Skabes der plads til at implementere de her prøvehandlinger? For en ting er jo at sætte en hel del i gang med en fondsbevilling bag sig. Noget andet er, når det skal implementeres for alvor, der står det jo den ultimative test i forhold til, om det her kan bæres op af driften, og om man kan ligesom optage det i organisationen på en måde, så det netop bliver den her måde, vi arbejder på. Skifte slide, Niels. Nogle andre tegn og nogle andre spørgsmål, man kan stille i forhold til det her med at kigge efter tegn på forandring, sådan fra et forvaltningsperspektiv, det er også noget med at spørge sig selv om, hvad ved vores politikere? Er der noget, vi kan og skal invitere dem med på? Fordi sådan et stort program har brug for, at der er en politisk opbakning, at politikerne taler det op. Både når de taler ud af mod resten af landet, men også indad i forhold til alle de mennesker, der arbejder med programmet og med børneområdet til hverdag. Hvordan smitter de her metoder af, eventuelt på andre forvaltningsområder? Får vi givet noget videre til nogle andre centre i vores kommune? For eksempel kunne det være i forhold til måden at lytte på. Hvordan får vi påvirket, og hvordan har vi indflydelse på forskellige væsentlige styringsdokumenter, for eksempel en frivillighedsstrategi, som de små børns Bornholm også har siddet med i hænderne og givet nogle input til. Det kan også være nogle vigtige måder at skabe bevægelse og skabe betydning af det, vi får af læring i programmet på. Så er der til sidst det her med, hvad er det for et sprog, vi bruger på børneområdet. Der tror jeg nok, at både Niels og Anna kan tale mere om, at det her med at få vendt den måde, at vi og vores kollegaer taler om børn og familier i udsatte positioner på, at det faktisk har en rigtig stor
betydning i forhold til at nogle gange at vende billedet. Kan vi tale om det på nogle nye måder, som også giver nogle nye deltagelsesmuligheder og giver nogle nye muligheder for, at vi kan arbejde os ud af nogle vaner og nogle måder, vi plejer at gøre tingene på, og gå lidt ind i nogle mere usikre måder, hvor vi går lidt tættere på familierne og skaber nogle bedre og mere helhedsorienterede relationer. Men det kræver, at vi begynder at tale med hinanden og om hinanden på nogle nye måder. Og det tror jeg, der er mange kommuner, der kan tale mere om, at det kan være produktivt og ændre diskurs i forhold til det indimellem. Systemsproget kan trænge til at blive rystet. Så er den sidste slide, hvor jeg lægger op til, at man kan gå ind og kigge på de her social talks, vi har lavet blandt andet om det her med lyttelaboratorier, og også med sådan et helhedsorienteret blik på arbejdet med familier i udsatte positioner. Så er der et link til animationsfilmen, og så er der link til at komme i kontakt med mig, hvis man skulle have nogle flere spørgsmål. Yes. Tusind tak, Dorthea, for en rigtig spændende præsentation af de små børn på Bornholm. Der er ikke kommet nogen spørgsmål ind undervejs, så hvis I har nogle spørgsmål, så kan I skrive dem i Q&A, eller så tager vi dem op, når vi kommer til den mere tværgående diskussion. Og ellers så vil jeg let og gelinde lige lukke den her, og så give ordet videre til dig, Anna. Tak skal du have, Niels. Og jeg starter lige med at forhåbentlig dele mine slides. Sådan der. Hej alle sammen. Det er altid sådan lidt mærkeligt, når man ikke kan se folk. Men jeg hedder Anna Mollerup, som sagt, og jeg er vicedirektør i SUS, Social Udviklingscenter, og vi har været programpartner siden starten og gennem programmets levetid. Og jeg har fået til opgave at give jer en overordnet karakteristik af programmet som et bud på, hvordan man kan takle et vildt problem i praksis og arbejde mod at skabe systemforandringer. Og man må jo sige, at det er en vind, der er blæst ind over landet, siden vi startede på det her program for omkring 5 år siden med forarbejdet, så er det jo blevet mere og mere aktuelt det her med, hvordan får vi taklet de her komplekse, svære udfordringer, som vi som samfund står overfor, og vores små børns chanceulighed er et af dem. Og det var præcis det, der var afsættet. Det var at sige, jamen, der er på mange områder, og også på det her område, desværre en tendens til, at vores løsninger spiller fallit. Vores behovene overstiger simpelthen de ressourcer, der er tilgængelige. Og noget af det, vi tænker, som vi har afprøvet i de små børns Bornholm, er at sige, at der er brug for at etablere en ramme for systematisk at afprøve nogle helt nye måder at gøre tingene på. Så hvad er det, vi har gjort? Som sagt, chanceulighed blandt bornholmske børn er et eksempel på en kompleks, vild problematik, som ikke lader sig løse med enkeltstående løsninger eller alene med nogle af de velkendte greb, og en enkelt aktør kan heller ikke løse det alene. Årsagssammenhængene filtrer sig sammen. Hvor slutter det? Hvor begynder det? Det handler om vilkårene i den enkelte familie, det helt nære, men forgrener sig hurtigt til lokalsamfundets muligheder, arbejdspladser, fritidsliv, det man bliver mødt af i dagtilbud og skole og andre institutioner, og den gældende praksis, ikke mindst der er der, og den kulturorganisering, der er rundt om det, og de rammevilkår, man arbejder under. Så det var vores udgangspunkt, og er et fundament for programmet, som I kan høre med alle de mange løsninger eller indsatser, der er del af programmet, at der er behov for mange samtidige løsninger, og der er mange niveauer og aktører, der skal i spil. Vi er simpelthen nødt til at tænke i volumen. Og samtidig så er vi nødt til at arbejde meget mere systematisk sammen på tværs og realisere nye typer ressourcer, fordi dem vi har, de slår ikke til. Og derfor arbejdede vi også helt fra starten med visionen om den her ø, hvor alle byder ind og slår ring om de mindste for at give alle bornholmere en god
start på livet. Og endelig så startede vi, og som I kan høre på det, Dorthea siger, så er det et gennemgående tema i programmet at forstå og dykke dybere ned i, hvad er det for nogle udfordringer, der ligger bag de data, vi kan følge. Hvordan ser de ud og udspiller sig helt tæt på den bornholmske småbørnsfamilies hverdagskontekst. Og det vi gjorde til en start, det var, at vi simpelthen var ude og besøge 40 småbørnsfamilier og få deres perspektiver på, hvordan de her udfordringer så ud i en hverdag, og hvad de så af muligheder for at give deres børn en god start på livet på øen. Og vi gjorde det sammen på tværs i nogle tværfaglige teams, sammen med nogle af de aktører, der skulle være med til at løfte forandringerne efterfølgende, netop for at skabe fælles engagement og kollektiv mobilisering til forandring. Og en af de ting, vi gjorde, var at samle familiernes historier, som var skrevet ned, og udstille dem sammen med nogle portrætter af familierne, og invitere til en åben fanisering, hvor alle, der havde været med ude, og i øvrigt alle interesserede, lige fra politisk niveau til medarbejdere, til frivillige, til familierne selv, var inviteret for at se på, hvad det er, der er på spil i hverdagen. Og det, der viser i familiernes historier, er jo ikke nødvendigvis ny viden. Det handler om usikre forældreskaber og manglende oplevelse af adgang til viden og støtte, når man står med et lille spædbarn og er i en svær situation, og ikke altid at blive mødt åbent og tillidsfuldt i for eksempel dagtilbud eller andre støtte- og hjælpetilbud rundt om, og særligt opleve lange ventetider og svær kommunikation, hvis der er tale om en børnesag i forvaltningen. Men det blev guidende for denne her fælles mission, og det blev løftestang for en fælles samtale og en fælles ambition om at ville gøre noget andet. For det var jo ikke meningen, at familierne skal stå i de situationer, som udfoldede sig i de her fortællinger. Alle har i virkeligheden lyst til at blive engageret i at gøre noget anderledes. Så selvom det ikke er ny viden, så giver det en mere tyk viden og en løftestang for en fælles lokal mobilisering. Og en fremvoksen af den her mission om at give den bedst mulige hjælp og støtte til øens småbørn ved at styrke fagligheden og kompetencerne og sammenhængen på tværs af hele børneområdet, og samtidig fokusere på betydningsfulde fællesskaber for de mindste og lokale netværk, hvor man hjælper og passer på hinanden i hverdagen. Og så er der jo kommet et stort program. Og som I kunne se i filmen, så er der absurd mange forskellige indsatser. Og noget af det, som jeg vil fremhæve for jer, det er ikke de enkelte indsatser. Jeg håber, I har fået en forståelse for, hvor mange forskellige det faktisk er. Jeg tror, vi talte op her i et eller andet omkring sommerferien, at der var omkring 22 forskellige indsatser i spil. Men det er i virkeligheden ikke det, der nødvendigvis er pointen, andet end at der er en stor volumen. Og at det handler om de her forskellige spor, som filmen meget fint viser. Men der er nogle elementer, som vi har prøvet at tænke ind på tværs. Og et af dem, det handler om at fokusere på en eksperimenterende og prøvehandlende tilgang. Og hvorfor har vi gjort det? Man kan sige, at nogle af tiltagene hviler på allerede udviklede indsatser eller eksisterende viden. Noget, som har vist sig virksomt i andre sammenhænge. Det handler for eksempel om om små børns sprogudvikling, om noget, hvor man taler om hjemmebesøg, som er noget, man bruger i mange sammenhænge. Men et helt centralt element er, at vi bliver nødt til også med det at arbejde prøvehandlingsbaseret. Fordi selvom noget har virket et sted, så er importen af det til et andet sted. Det kræver kapacitet til at prøvehandle og til at få det til at virke lige præcis med de lokale behov og den lokale kontekst, der er der. Og så kan vi se, at trods den her massive mængde af viden, og på det her område har man rigtig meget viden om, hvad der virker, jamen så består mange af problemerne, og vi formår ikke at få dem løst. Og når et problem er løst, så opstår det næste. Det er jo også det, der er karakteristisk ved de her vilde problemer. Det er lidt ligesom sæbe, der kan smutte i hænderne mellem hænderne for en.
Så derfor er der et behov for at sige, der hvor vi ikke ved, hvad vi skal gøre, så har vi brug for at opbygge det, vi kalder innovativ kapacitet og et mindset, hvor man går mere nysgerrigt til værks og siger, hvad er der på spil hos, i det her tilfælde, børn og familier? Hvad består problemerne af? Hvilken viden findes der allerede? Er der noget, vi kan koble her? Eller er vi i virkeligheden nødt til at designe nogle eksperimenter, der skal gøre os klogere på, hvad skal der til her hos os, for at vi kan skabe forandringen? Og det er noget af det, vi har trænet med det, som Dorthea også fremhæver, som hedder fælles forandring, hvor vi har afprøvet en markant anderledes tilgang til myndighedsarbejdet over for nogle af de allermest udsatte familier. Vi har arbejdet eksperimenterende med styrket familiesamarbejde i dagtilbud, og det Dorthea fortæller med, at der er nogen, der henvender og siger, kan vi ikke prøve at gøre sådan her, er jo også et tegn i virkeligheden på, at det der, hvor vi har sat fri og sagt, opgaven er at styrke forældresamarbejdet, fordi det er det, familierne kalder på, men hvordan man gør det, det er der ikke nogen opskrift på. Vi er simpelthen nødt til at prøve at designe nogle rammer, der kan gøre os klogere lige så stille på, hvad der skal til. Og det er i virkeligheden også noget af det, vi har lagt fokus på i det, vi har kaldt det store lytteprojekt, hvor vi har trænet relationel kapacitet hos medarbejdere og ledere, og inviteret fagpersoner og frivillige og ledelse af medarbejdere helt ud i de små børnefamiliers hverdagskontekst, og hele tiden være opmærksom på, hvad er det for nogle ting, der er på spil derude, og i virkeligheden gå lidt mere mellemmenneskeligt og nysgerrigt til værks og prøve at sætte sig selv i spil som menneske om, jeg vil gerne vide, hvad det er, der er på spil i din hverdag. Og det har jo afstedkommet, hvad kan man sige, det her fokus igennem programmet på det, man i mange sammenhænge kalder relationel velfærd, altså principper, som handler om at opbygge tillidsfulde personlige relationer som grundlag for social forandring, og arbejde med familiernes kapabilitet til at skabe det gode liv for dem selv, at det er dem, der har løsninger, og ikke os. Men når nu vi taler om at skabe stærke, tillidsfulde relationer og styrkede lokale netværk, som er det, vi kan se, at de bornholmske småbørnsfamilier efterspørger og mangler, så handler det i høj grad også om at gå i samarbejde med andre end kommunale aktører. Fordi kommunen aldrig selv, kan man sige, med alle de mange indsatser, der er, kan give børn og familier alt det, man drømmer om i hverdagen og har behov for. Så derfor er man nødt til at understøtte skabelsen af nye forbindelser mellem familier, men også ved at understøtte lokale fællesskaber i nærområdet, foreningslivet og arbejdsmarkedet med mere. Og derfor er der brugt rigtig meget krudt på at etablere det her samarbejde udadtil, hvor Bornholms Børnealliance er et flagskib med omkring nogle af 30 lokale foreninger og organisationer, der har dannet et netværk, og har formuleret et fælles manifest for at forpligte sig på at løfte med. Og det har så givet grobund for, at man i virkeligheden også er mere in tune og har som program i virkeligheden overblik over, hvad sker der her på øen, og hvor har vi behov for at understøtte noget mere i civilsamfundet og etablere og invitere for eksempel større etablerede organisationer ind på øen, fordi vi kan se, at der er nogle behov, som ikke bliver dækket, og samtidig understøtte den underskov af lokale små organiseringer, ildsjæle, som også er sultne på at løfte med. Og der har man blandt andet etableret en pulje, som små civilsamfundsorganiseringer kan søge, og det er blevet til alt muligt forskelligt, blandt andet minifodbold og tumletorsdag og legestue, hvor man møder hinanden på tværs, uanset livssituation og udfordringer. Og det er jo noget af det, som vi kigger efter, når vi også siger tegn på forandring, i virkeligheden i første omgang en masse mere aktivitet, hvor vi kan se, at på småbørnsområdet er der en meget større mængde af tilbud nu for børn og familier, man kan række ud til at være en del af. Og alt i alt kan man jo sige, jamen måske kan det udefra ligne en rodebutik. Altså er det i virkeligheden det her multivers af ting, der foregår.
Og kan man overhovedet holde styr i alt det? Men det der jo for os rundt om, det er essensen, og i virkeligheden også noget af det, som Dorthea har været inde om, det er jo, at det er bundet sammen af den her infrastruktur, som vi kan kalde en programmotor, der samler og koordinerer og har blik for, hvor har vi nogle lovende indsatser, der er klar til drift, hvor skal vi have formet nogle nye prøvehandlinger og hjælpe med at sætte rammer op for det, styrke og koble fagligheder på nye måder, og i det hele taget understøtte en systematisk facilitering af samarbejdet ud over de kommunale rammer, og ikke mindst den her samlede bevægelse og vigtigheden af at skabe et fælles ejerskab og engagement på tværs af niveauer, om ikke mindst at lytte til børn og familier i hverdagen. Så på den måde er programmet meget, meget mere end summen af de her mange indsatser. Og det er det jo fordi, at det at arbejde med chanceulighed og det at arbejde med komplekse, vilde problemer er nogle lange, seje, tålmodighedskrævende træk. Og alle de her indsatser, hvor gode de end er, så kommer de ikke til at bestå og virke i alt fremtid. Og derfor er det påkrævet, at vi bygger en motor ind, der kan hjælpe med hurtigere at omstille og justere til lokale behov. Og i virkeligheden så er det essensen af programmet, at vi har arbejdet med betingelserne for, at det kan ske, og skabe den forståelse og vilje og engagement og aktiviteter, som kan vise vejen til dem. Og den her, den tror jeg lige, jeg hopper over, så jeg kan nå at sige en lille smule om, hvad er det så, hvor er det så, vi står nu? Og Thea har været lidt inde på det også. Der er en række indsatser, som er blevet implementeret. Der er en række indsatser, hvor man er i gang med at afprøve, skal det se sådan her ud, eller skal det se ud på en lidt anden måde. Og det spirer og sætter spor. Og vi har familier, der oplever at få en anden type hjælp, og stå i en anden type hverdag, i hvert fald tegn på det. Og vi har fagpersoner, der oplever, at de kan nå ind til at arbejde med familier, som har været i systemet i mange år, og ikke nødvendigvis oplevet, at der er progression, men at man faktisk formår at hjælpe de familier på en ny kurs. Og i det hele taget, så oplever vi os, der er rundt om programmet, at det faglige engagement vokser, og at fagpersoner oplever at blive styrket i de redskaber og den know-how, de har til at nå familier tidligt og understøtte hjælp helt tidligt, inden problemer vokser så store. Vi oplever en form for frisættelse og en vilje og et ejerskab nedefra, som vi, der er rundt om programmet, kan konstatere. Og så kan man sige, om lidt så kommer Niels og fortæller om evaluering og de konklusioner, der er der. Men noget af det, vi, der er rundt om programmet, bider rigtig meget mærke i, det er, at evaluering siger, at der er tegn på adaptive tilgange og løbende tilpasninger. Og det er noget af det, vi har arbejdet rigtig hårdt for at få til at være rundt om alle de her mange indsatser. Og nu kommer der så et langt sejt træk, hvis børnene for alvor på sigt skal høste af de her spirer, som er sat. Og der skal vi kigge efter det, der sker hos børnene, og det, der sker hos familierne, og det skal vi fortsætte med. Men som Dorthea også var inde på, så er det jo programorganiseringen med det her fælles sekretariat og noget understøttelse rundt om, der har gjort det muligt i vores optik at begynde at arbejde med de her kultur- og mindset-forandringer, ledelsesmæssig transformation. Og for at lykkes med det projekt, så er det altså set med vores briller nødvendigt fremadrettet også at have fokus på at underbygge og videreudvikle de her systemmæssige og organisatoriske forudsætninger for, at resultaterne i skala indfinder sig. Og derfor er vi også nødt til at begynde at kigge på det fremad. Hvad er det, vi kigger på, når vi ser på, om noget begynder at virke? Og vurdere de tegn også i krydsfeltet, hvor indsatser og initiativer udgør det her samlede portfolio for arbejdet med små børns chanceulighed på Bornholm.
Og det handler for eksempel om, at vi er i stand til som ledelse at skabe de øvebaner og sætte fri, hvor man kan arbejde eksperimenterende og finde løsningerne helt tæt på hverdagen sammen med småbørnsfamilierne på tværs af fagområder. Og formår man at holde fast i denne her organisering af programmet, eller i det hele taget den samlede indsats på børneområdet som en fælles indsats, og hvor der er en muskel for ny viden om, hvad virker under hvilke forudsætninger, og hvor skal vi justere. Og kan vi se, at det lokale engagement vokser, at det organiserede civilsamfund bliver ved med at løfte med, og kommer der flere aktiviteter, og oplever man, at de gør en forskel. Det er nogle af de steder, vi oplever, at vi skal kigge fremad, hvis vi skal blive ved med, og som i virkeligheden også har brug for, når vi taler om programmet, som at begynde at takle en svær og kompleks problematik, og sige, i det hele taget er vi nødt til at begynde at tænke i evaluering på en anden måde, hvis vi skal begynde at se skridt på, at vi takler de her vilde problematikker i konteksten der, hvor de udspiller sig. Og så er der lidt litteratur, man kan dykke ned i, og vi arbejder også faktisk på en artikel om de små børns Bornholm. Den er bare ikke færdig endnu, men hvis I har lyst, så kan vi eventuelt få lov til at sende den til den her, der er med her i dag. Tak for det, Anna. Sådan. Der er heller ikke lige kommet nogen spørgsmål ind undervejs, så jeg tænker, der er nogen, der ligger og gærer på en masse gode spørgsmål til diskussionen her bagefter mit oplæg. For nu har jeg nemlig fornøjelsen af at stille ordet videre til mig selv, og jeg vil gerne fortælle jer lidt om evalueringen af de små børns Bornholm. Og man kan sige, at når jeg står oven på de her to fantastiske præstationer, så er der også en ting, der sådan sidder fast i mig, og et ord eller en samling ord, som handler omkring det her med de vilde problemer, og ting, der udvikler sig, og ting, der udvikler sig undervejs. Og det var i virkeligheden også noget af det, da Katrine og jeg sad og skulle designe den her evaluering, som vi bevidst eller ubevidst også var meget opmærksom på, at det her, det er et program, der er væsentligt anderledes end mange af de andre ting, som sker i dag. Fordi det er en vild sammensætning af alle mulige ting, der peger i mange forskellige retninger, og hvis ypperste formål også er at udvikle sig undervejs. Så hvad ulen i hulen gør man så som evaluator, når man ser sådan en udviklingsorienteret indsats, hvor vi ikke bare, som vi plejer at gøre, skal lave en før- og eftermåling. Og det er det, vi efter bedste evne har forsøgt at lave et design, og også mener, at vi i rimelig høj grad er kommet i mål med at lave en evaluering, der faktisk har fulgt udviklingen af de små børns Bornholm. Vi har det sidste par år brugt den her figur til at illustrere, hvad det egentlig taget er, evalueringen af de små børns Bornholm er. Og lige for at tage jer i hånden i forhold til det her, så er den store røde bus er også i Vive, der tager på besøg på Solskinsøen og afvikler workshops. Og det er det lille loop nede i bunden illustrerer. Det er de her workshops, som jeg nok skal komme ind på igen bagefter, hvad der egentlig ligger i. Men der er vi på besøg ved dem, der er de ypperste eksperter i de her indsatser. Nemlig dem, der arbejder med den til daglig, og dem, der har dem inde under huden hele tiden. Og dem har vi startet med et fuldstændig blankt lærred, hvor vi har sagt, nu skal vi lave forandringsteorier, og så har vi kværnet på med de her forandringsteorier. Så meget, at vi faktisk hen over afviklingen af den her evaluering har afviklet 35 evalueringsteoretiske eller workshops og eftersyn, hvor vi netop har arbejdet med det, der også står i de her små lyserøde felter, PDSA, altså lidt inspireret af Plan, Do, Study, Act, altså at man laver nogle prøvehandlinger, at man bliver klogere, og der netop også er plads til at blive klogere, og det tror jeg nok også er en af hovedfordelene ved den her tilgang, det er, at der er så meget plads til at blive klogere. Og så vi som evaluator har haft fornøjelsen af bare at være dem, der skulle sørge for at sætte rammerne for at blive klogere. Fordi hvis jeg kan finde ud af at skifte mine egne slides,
Sådan der. Formålet med den her evaluering er nemlig også at understøtte udformningen og udviklingen af de små børns Bornholm. Og det har vi gjort i forhold til det her design, som egentlig er vores oprindelige design på evalueringen, hvor hvis vi holder os op i den øverste halvdel, som handler om det, vi har kaldt real-time evalueringen, det der handler om det, der sker hele tiden, der hvor vi løbende har været med, der har vi afholdt en række workshops, og jeg tror, som indgangsvinkel, der tænkte vi den meget skematisk, at det kunne planlægges fra starten af, hvornår skulle vi have de forskellige workshops. Så blev vi klogere, og det var der heldigvis også rum til i den her evaluering at blive klogere, hvor vi indtaget har været meget afhængige af en tæt samarbejde med programledelsen i forhold til, hvor sker der indtaget noget interessant. Hvad er det for nogle indsatser, der udvikler sig virkelig interessant? Og hvad er det for nogle andre, som er i en mere fase af at være noget drift eller et eller andet, hvor der faktisk ikke er den store brug for at afvikle workshops. Og så har vi haft nogle runder, hvor vi netop har startet med det her blanke papir og fået udfyldt og arbejdet med forandringsteorier og fået lavet nogle rigtig gode og solide forandringsteorier for de her indsatser, som også er blevet tykkere, bedre, mere afspejlende af de indsatser og har udviklet sig i takt med, at indsatserne også har udviklet sig. Og det har vi gjort på en måde, hvor som det vi kalder informativ eller læringsorienteret med nogle forskellige elementer, hvor vi har haft nogle workshopper og haft et meget tæt samarbejde med programledelsen, og også haft løbende feedback, både i forhold til workshopperne, men også til programledelsen. Og det har vi brugt vores egen erfaring i meget høj grad, og brugt dem til at lave dataanalyse on-site, som vi skriver her. Det er ikke en evalueringsform, hvor vi har haft mulighed for at samle data ind, og så tage tilbage i vores elfenbenstårn og kværne løs i det her data, og så komme med svaret et halvt år efter. Det er nogle workshops, hvor vi har været på, og også har været på den måde, at vi er nødt til at analysere data og sige, hvor peger det hen af, hvad for nogle erfaringer har vi omkring det her konkrete emne, lignende indsatser, lignende implementeringer, processer og evalueringer. Og på den måde er evalueringsindsatsen i meget højere grad her løbende og sker on-site og on-time, hvor vi også vil sige, at vi har indtaget en rolle som en evalueringspartner i forhold til udviklingen mere, end det er en ekstern evalueringsrolle. Og det der står lidt om her, at tilbageløbet af viden, det er sket løbende, og det er også sket med et anvendelsesorienteret sigte. Det vil også sige, at vi har ikke bare påpeget, hvis der har været en udfordring, at der er en udfordring her. Vi har også været med til at anvise løsninger og retninger for de udfordringer. Og lige så vel også, når noget ser ud til at fungere rigtig godt, har det jo også været det, vi har påpeget og sagt, at vi kan vide, om der er nogle andre, der kan lade sig inspirere af det i nogle andre spor eller indsatser. Så er det tilrettelagt som den her iterative proces, hvor indsatsen har bidraget til, eller hvor feedback har bidraget til udviklingen af indsatsen. Og det er det, der er sket også på vores workshopper, hvor vi løbende også har givet feedback til den udvikling, der er sket, og også har oplevet, at der er nogle indsatser, som meget ærligt også er sammen, hvad er det, der udfordrer os, hvor er vi henne lige nu, og også hvad er det, der er rigtig godt. Ja, og evalueringsindsatsen tilrettelagt som netop læringsunderstøttende aktiviteter, altså at vi kan og vil blive klogere hele tiden. Og det sker med udgangspunkt i den virkelighed, der sker derude, altså medarbejdernes virkelighed, med de vinkler, de også har, og deres konkrete erfaringer med at arbejde med indsatsen. Det vil sige, at alt har hele tiden været oppe til revision, når vi har set på forandringsteorien. Det har været muligt at tilpasse tingene. Og nu har jeg sagt forandringsteori cirka 150 gange, og så bare lige for at illustrere, hvad det er, vi har arbejdet med, og hvordan det så ud, da deltagerne kom ind til den første workshop, og den helt blanke forandringsteori, så er det her, de blev mødt med. Og det er også det her redskab, vi har brugt med, kaldt det forandringsteori, kaldt det theory of change, kaldt det hvad du vil, næsten, kaldt det logisk model. Det kommer så egentlig så ikke så nært. Men det er det, vi har arbejdet med, og arbejdet med at få udfyldt det her efter bedste evne.
Og der er nogle af indsatserne har haft nogle relativt fast definerede indsatser eller aktiviteter under indsatserne, og andre har været mere udviklende undervejs. Og så har de forventede virkninger på lang sigt været adresseret i forhold til formål med programmet på overordnet sigt. Ja, og det er det, vi har gjort på de her forretningsteoretiske eftersyn eller workshopper, hvor vi i alt er endt med at afholde 35 og har udviklet en fast model for det over tid. Og det er også der, hvor det illustrerer, at vi også er blevet klogere undervejs på, hvor meget vi egentlig havde skulle føde på evalueringsviden, og hvor meget vi også bare skulle være procesunderstøttende og give dem, der er største eksperter på det her, tid til at reflektere. Men vi er efterhånden, hvis vi selv skal sige det, kommet til at have udviklet en rigtig god model for, hvordan vi har kunne afvikle det her, uden de store slideshow eller noget som helst, men mere med fokus på at få de faglige refleksioner helt op at ringe. Og også med et klart output hver gang, at det er en opdateret forandringsteori, vi snakker om. Det er det, der er formålet for de her workshopper. Og jeg vil også sige, og selvros er jo velros, men det her med, at vi faktisk i den her evaluering har oplevet, at der er nogen, der har været skuffet over, at vi ikke skulle afvikle flere workshopper. Det er ikke noget, man som evaluator eller konsulenten bliver mødt med særlig ofte, at man gerne vil have nogle flere workshopper. Men det er vi faktisk her, og det er også fordi, at der også har været det her engagement, som både Anna og Dorthea har snakket om og fortalt om, at der har været en interesse i det her, og de her workshops har været mulighed for en faglig refleksion, og også været mulighed for at tage et stop op og se på den indsats. Hvor er vi egentlig taget henne lige nu? Hvad gør vi godt? Og også lade sig inspirere af forskellige andre dagtilbud eller andre aktører. Og det vi så har gjort i de her forandringsteoretiske tjek eller arbejde, er at vi har spurgt i forhold til aktiviteterne i indsatserne, om der er noget, der kan forenkles i aktiviteterne, og også det her, om det faktisk er muligt for udefrakommende at læse og forstå det. Og det er sådan nogle af hovedspørgsmålene i vores tilgang her. Så er der også de her tegn på virkninger på kort sigt. Hvad er det, frontmedarbejderne kan se allerede nu? Og det er jo sådan noget, vi gerne vil have dem til at notere. Og så også på mellemlang sigt, stemmer det ens overens med de forventninger, de havde, og hvorfor ikke? Og er det noget, der gør, at vi skal ændre i det? Så er der i forhold til det her kontekst og barriere, modererende faktorer, er det også, om der er noget, der skal tilføjes. Og et hovedspørgsmål til alle vores workshopper har egentlig været det her, hvad skal tilpasses i forandringsteorien, for at deltagerne kunne se sig selv i den. Og hvis de ikke har kunne se sig selv i den, så er der et eller andet galt med vores forandringsteori, der er ikke et eller andet galt med deres praksis. Og det er også den måde, vi har arbejdet på hele tiden, det er, at når man ændrer i den praksis, man har, når man ændrer i den indsats, så er det fordi, man tilpasser løbende, det er fordi, man bliver klogere, og så er det også som evaluator, der skal prøve på at afspejle den ændring i forandringsteorien, som er i virkeligheden det, vi afrapporterer på også. Så for sådan lige at summe op på, hvad vores sådan, centrale læringspunkter har været i den her evaluering, så er der noget, som jeg ikke har været så meget inde om, men at vi har lavet en afrapportering på den her evaluering, og den ligger på VIVEs hjemmeside, og den er rigtig god. Igen, selvros og velros. Så gå endelig ind og læs den, hvis I har en ledig time eller to. Men den har også været en udfordring at få formuleret på en god måde, fordi hoveddelen af den her evaluering har foregået on-site og on-time i de her workshopper. Det er der, hvor det virkelig også har battet med evalueringen, hvor vi virkelig er blevet klogere. Og det vil ikke være super interessant eller på nogen som helst måde relevant i forhold til evalueringen eller andre læsere at lave en kæmpestor historisk gennemgang af, hvordan så de forskellige forandringsteorier ud. Så det er noget, hvor vi i hvert fald vi var nødt til at spidse pinden og gøre vores allerypperste for faktisk også at få noget. Heldigvis så var det også en udfordring, der gik op for os relativt, ikke hurtigt, men i hvert fald inden vi skulle lave afrapportering, så vi har også
lavet nogle elementer i workshopperne, som understøtter afrapportering i form af at få nogle gode historier ind, og også at lave nogle selvtjek på dem, hvor færdige er de her indsatser egentlig. Så er der også en super forenden tung og stejl gensidig læringskurve. Vi skulle blive meget klogere på, hvad de små børns Bornholm egentlig var, og også hvad udviklingen af de små børns Bornholm var, før vi rigtig kunne bidrage som evaluator på den her måde også. Og på samme måde, så har der også været nogle deltagere i de her workshops, der skulle forstå, hvad er det egentlig formålet med, at vi er samlet her i dag. Og det er jo igen vores udfordring som evaluator, fordi vi ikke har været dygtige nok til at kommunikere, hvad er formålet med det. Så det er vi også blevet klogere på, hvordan man måske kan gøre på en god måde. Så har jeg foregrebet mine egne pointer i forhold til det her med, at fastholdelse af pointerne for workshoppen, det er vanskeligt, så vi har fundet nogle tilgange til det. Så har vi haft et sygt tæt samarbejde med Datea Company i programledelsen, og det er også noget af det, der har gjort, at vi faktisk har kunne sætte fingeren der, hvor det har været rigtig interessant, og også kunne lave de her gode workshopper, fordi det kræver, at vi er klædt godt på, men det kræver også, at vi klæder programledelsen godt på undervejs i forhold til, hvad er det egentlig, vi ser? Hvor er det, der er nogle udviklingspotentialer, og hvor er det, man kan lade sig inspirere? Så er der noget i forhold til som evaluator at have de her varierende kasketter, fordi når vi har været ude på workshopper, så har vi jo været procesunderstøttende, vi har været ude og italesætte det her med, at de største eksperter på indsatserne er dem, der lever indsatserne. Og det er jo også rigtigt nok, men samtidig så har vi også skulle være evaluator og også skulle kunne tage den her normative magt, som det hedder, at vi også skal kunne vurdere, hvad er egentlig godt og skidt i forhold til at give en vurdering i sidste ende af, hvor står programmet efter den her første 4-årsperiode. Og det er noget, hvor vi også har skulle mestre det her til perfektion, så der ikke kommer nogen tvivl om, at vi stadig er evaluator, selvom vi understøtter processerne. Og det var sørme så lige det, jeg fik sagt lidt for tidligt. Men det her med data, on-site analyser, har været super vigtigt og har også udfordret den rolle. Og endelig så er der også noget omkring det her med, hvordan forankrer vi egentlig læringen for den her evaluering, som jeg lige har sagt er noget andet end en traditionel evaluering, og en afrapportering, der er en anden type afrapportering end en traditionel evaluering, og en evalueringsindsats, der sker mest løbende. Hvordan forankrer vi den viden i organisationen? Det er også noget af det, vi har arbejdet med. Så bare lige endnu en opsummering. Hvad er det, vi kan med de her læringsorienterede evalueringer? I vores optik, der kan vi meget bedre understøtte udviklingen og give feedback tæt på indsatserne og tæt på den praksis, der sker. Og det er også noget af det andet sagde omkring de her vilde problemer. Det er, at der sker noget hele tiden, at tingene udvikler sig. Så hvordan kan vi også give evalueringsviden tilbage til det, når vi har en evaluator derude? Og i forlængelse af det, der er vi også med til at sikre kontekstsensitiviteten. Altså at det faktisk handler om det, der sker, der hvor det sker. Og så igen on-site, on-time. Og så bidrager det også i allerhøjeste grad til, at evaluering opleves meningsfuldt. Det her med, at det er ikke et stort målemonster, vi har ude af en evaluator, eller en evaluering. Det er mere nysgerrig interesse for, hvad er det egentlig, der sker i indsatserne, og der ikke er noget fidelitetsmåling, hvor man bliver slået i hovedet, hvis man ikke gør den på den rigtige måde. Men tværtimod er der en interesse for dem. Hvorfor gør du det her anderledes, og er det noget, andre kan lære noget af? Det tror jeg umiddelbart var ordene. Hvis der er nogen, der har lyst, så ligger evalueringen på VIVEs hjemmeside. Jeg tænker også, at vi lægger et link til den på den side, hvor vi lægger slides og så videre. Og ellers så må I endelig også bare kontakte Katrine og undertegnet, hvis I har nogle spørgsmål. Og så tror jeg vil give ordet stille og roligt og videre til dig, Katrine. Tak skal du have, Niels. Og Niels, jeg tænkte på, præcis lige at stoppe med at dele slides, fordi så får vi lidt større skærm, men der er faktisk kommet et par spørgsmål. Og det første, det er til dig, Niels, i forhold til, hvem har egentlig været med i de her workshops? Man kan sige, jeg ville også selv kunne svare på det, men nu er det mig, der stiller spørgsmålet, så jeg synes, det er fint, hvis det er dig, der svarer. Det er så fint, så kan jeg stille det næste spørgsmål til dig, og så fungerer pingpong rigtig godt.
Vi har faktisk flyttet deltagerskaren i workshopperne fra i første omgang at være mere ledertunge, at det var dem, der havde fået idéerne, der havde været med til at udvikle rammerne omkring, der var med til workshoppen, og så har vi løbende skubbet deltagerskaren, ikke skubbet deltagerskaren, vi har flyttet, det hedder det heller ikke, vi har ændret dem, der har deltaget i workshopperne, så det er mere og mere dem, der er derude og arbejder med borgerne, der har deltaget. Så det er i sidste ende, er det de medarbejderne fra dagtilbudene, der har været med på workshoppen, det er dem, der har kontakt til borgerne, og så har vi haft færre og færre ledere med på workshopperne. Ja, så vil jeg måske lige tilføje, det har været en helt bevidst, altså at vi startede, hvad skal man sige, hvor forandringsteorierne har afspejlet, hvad skal man sige, den tanke, man har haft omkring en indsats, altså at man har vil løse en udfordring med en indsats, og så har man jo sådan teoretisk tænkt den, selvfølgelig med udgangspunkt i faglig praksis og faglig viden. Så vi startede sådan på det mere hypotetiske plan med forandringsteorierne, og så i takt med, at de ligesom, hvad skal man sige, man har været ude og arbejde med indsatsen i praksis, så har vi jo fået praksiserfaringerne bygget ind i forandringsteorierne. Det har vi jo gjort ved at inddrage de fagprofessionelle. Så vi har jo både haft sundhedsplejersker og jordmødre og pædagoger og socialrådgivere og ledere også med PPR med på de her workshops, alt efter hvem der har været involveret i de enkelte indsatser. Sådan set. Så det har egentlig været sådan meget udvalgte skare til hver eneste workshop, alt efter hvor langt vi var i arbejdet med forandringsteorien og hvad det kaldte på i praksis. Igen, den tætte dialog med programledelsen har været rigtig vigtig, så vi har egentlig i fællesskab sammensat deltagerskaren hver gang. Det næste spørgsmål, det kan jeg så stille til dig, Katrine. Hvad peger evalueringen på af tendenser? Jamen, der er jo egentlig flere tendenser, og man skal også skynde sig at sige, at det her, det har jo været, det er jo et program, som har været under udvikling den sidste lange periode, og jo heller ikke er færdigudviklet. Så hvad peger programmet på af tendenser? Det er så spørgsmålet. Altså forhåbentligvis, så kan vi jo se, at vi får nogle, hvad skal man sige, styrket opvækst omkring børnene, egentlig både for de fagprofessionelle, men også for forældrenes vinkel. Men jeg synes egentlig, det som er ret, hvad skal man sige, fint, som evalueringen viser, det er jo egentlig det her med sammentænkningen af indsatser. Altså det er et program på 0-6 års området, og det er jo sådan set med programmet jo ret fint lykkedes at tænke rundt om familien, hele vejen rundt om familien, og også fra fødsel, sådan set før fødsel, og indtil man starter i skole, så der ligesom er sikret overgangen, altså alle overgangene er tænkt, indsatserne på tværs af fagprofessionelle er tænkt, og der er tænkt både som sådan nogle mere generelle indsatser i forhold til at højne kvaliteten i det alle møder, dagtilbudene, men jo også nogle, hvad skal man sige, mere specialiserede indsatser og fokuserede indsatser i forhold til de familier, der har brug for det. Så jeg synes jo egentlig, at det evalueringen viser, det er, at alle forudsætninger er til stede, kan man sige, for at de langsigtede virkninger af de små børns Bornholm som program på hele 0-6-årsområdet kan indfinde sig. Men jeg tror også, pointen for os, det er, at det kræver tålmodighed. Altså det her, det er jo det, vi kalder en form for tidlig forebyggende indsats til resten af livet. Og det vil så sige, at vi kan jo sådan set først se virkningerne af de små børns Bornholm på den lange livsbane på en eller anden måde. Ikke? Så det handler om at holde fast nu og blive ved, for at alle børn møder alle indsatser, kan man sige, i de små børns Bornholm. Ja. Tak for det. Så kan jeg sige, at det næste spørgsmål består af 2 spørgsmål, så hvis vi lige starter med det første, som jeg tænker, at du vil kunne spare på, Dorthea, så handler det om, at kompetenceudviklingen er blevet nævnt nogle gange. Hvilken form har den haft, og hvordan har den udspillet sig? Da du sagde det der med, at der kunne godt sidde nogen i workshopperne og sige, hvorfor er vi her, og hvad er det egentlig, vi skal? Så vil jeg bare lige komme der til undsætning og sige, men sådan sådan er det jo, når man laver store bevægelser i en organisation, så er der
en fase af det, hvor de mennesker, som er i organisationen, inklusive os selv, som faktisk arbejder rigtig tæt på programmet, for hvem alting er nyt for. Så det er ikke kun i workshoperne, det er foregået, det er faktisk også i forbindelse med kompetenceudvikling, fordi vi har haft nogle forskellige principper omkring, hvordan vi gerne vil kompetenceudvikling, og vi har gjort noget af det i tæt samarbejde med Københavns Professionshøjskole, vi har gjort noget af det i samarbejde med nogle med Sprogtrappen, med Huset Pia Thomsen, vi har haft småbørnskonsulentuddannelse, og vi har i virkeligheden også kompetenceudviklet via vores egne, i samarbejde med Socialudviklingscenter SUS, via vores egne workshops og forskellige, hvad kan man sige, inddragende metoder. Men det, som gør sig gældende i hvert fald for de sådan mere formelle uddannelses spor, vi har kørt, det er, at det har været praksisnært. Det har ikke været hyldevarer på noget tidspunkt. Det har været så praksisnært, så det faktisk er foregået ude i vuggestuerne, ude i teamsene, ude i virkeligheden, så man kan sige ude i hverdagskonteksten for børnene, hvor der har været forskellige observations- og interventionsbaserede arbejdsmetoder. Der har været en høj grad af medarbejdervalg ind over i forhold til, hvad vi vil gerne arbejde med her. Igen, der har været en rammesætning. Det handlede om børn i udsatte positioner. Det handlede om at lave gode læringsmiljøer. Men derindenfor har personalet sammen med lederen i de enkelte dagtilbud, sundhedsplejerskerne osv. selv haft indflydelse på, hvad var det lige præcis, de ville beskæftige sig med. Og så har vi haft et tværfaglighedsprincip, sådan så hver gang vi har lavet uddannelse, har vi sørget for, at vi lige gik skridtet videre i forhold til at tænke, hvad for nogle faggrupper kunne ellers være med. Måske er det her særligt sundhedsfagligt, eller det her særligt pædagogfagligt, men kunne vi invitere hinanden med, sådan så vi får et bedre fælles sprog omkring vores små børn og familier, og vi får en fælles viden. Så vi har gjort det rigtig meget på tværs, også i forhold til for eksempel helt over i regionen, samarbejde efter uddannelse, som var fælles for sundhedsplejersker og jordemødre osv. Tak for det, Dorothea. Så kan du lige få anden del af det samme spørgsmål, eller af den samme spørgsmål. Hvordan undgår I, at viden går tabt, når en medarbejder for eksempel får nyt job, eller sagt med andre ord, hvordan arbejder I helt konkret med at fastholde den ændring af praksis, som indsatsen har givet? Altså det handler jo rigtig meget om ikke aldrig at forlade det, men hele tiden at ligesom sørge for at holde gryden i kog, både kommunikationsmæssigt, men også i forhold til at besøge, genbesøge, fastholde på forskellige måder. Vi har lige i samarbejde med Københavns Professionshøjskole fået udviklet nogle produkter, eller de har udviklet nogle fastholdelsesforankringsprodukter til os, som er nogle videofilm, som skal vises til nye personaler omkring, hvad er det egentlig for noget læring, vi har fået ud af den her praksisnære kompetenceudvikling. Det kan være et eksempel på det. Vi holder genopfriskningskurser på det sprogpædagogiske arbejde osv. Så noget af det er noget som nogle produkter, som man kan bruge igen og igen, og noget af det er noget, der simpelthen går ind i vores drift, sådan så vi hele tiden sørger for, at de rette mennesker holder det i live og genbesøger det for hinanden på forskellige måder. Og hele tiden at holde programmet levende, ved at aktivere folk, ved at understøtte, at man bliver ved med at vide noget om det, vi har samlet op undervejs, ikke? Også sammen med jer. Vi gjorde også det, da evalueringen blev lanceret, at vi holdt sådan et stormøde, hvor faktisk hele børneområdet var inviteret. Vi havde et rigtig flot publikum, tænker jeg, rigtig godt fyldt op i salen i forhold til netop at få overleveret den her viden, der er kommet ud af evalueringen. Så sådan nogle ting, hvor vi tænker alle med, er rigtig gavnlige at gøre.
Så er der faktisk et spørgsmål, der ligger lidt i slipstrømmen, Dorthea. Hvordan har I sikret, at den her kompetenceudvikling, den har resulteret i ændret adfærd? Altså et eller andet sted, så er det jo noget, der er rigtig svært at lede og styre sig ud af. Og jeg tror, at den måde, vi har arbejdet med det på, er jo at gøre den transfer fra viden til praksis så tæt på som muligt, og så nem at omsætte for dem, der har været i kompetenceudviklingen som muligt. Så ved at gå rigtig tæt på og ligesom sige, jamen, vi laver de her læringsgrupper i vuggestuen, vi arbejder konsulterende, så tror jeg, at vi kommer tættest på det her med at i virkeligheden sikre, at den transfer bliver nem, og den omsætning til praksis bliver nem. Men jeg mener samtidig ikke, at det er noget, man sådan kan i virkeligheden rigtig styre, men det er noget, man hele tiden også må samarbejde med de forskellige ledelseslag om at genbesøge og holde i live. Fordi man kan ikke sikre det en gang for alle. Man er nødt til at blive ved med at italesætte det og arbejde med det. Og så er der sådan lidt, hvad skal man sige, det fællestræk i mange af de spørgsmål, der kommer, det er, at det er programmet, folk er meget interesseret i, det kan jeg godt forstå. Så det andet spørgsmål, det er, hvem er programledelsen? Det lyder til at have været mange indsatser, eller været mange indsatser på tværs af forvaltninger og centre. Hvordan har man så arbejdet med en fælles prioritering på tværs af programmet, ikke? Så der er 2 spørgsmål i et. Hvem er programledelsen egentlig her? Og hvordan har I arbejdet med den fælles prioritering? Vi er et lille sekretariat på Bornholm, bestående af 2 til 3 personer. Så er vi jo en lidt større programgruppe, fordi vi jo har programpartnerskab med Socialudviklingscenter SUS, Anna og hendes gode kollegaer. Så der har jo også været konsulenter fra SUS med, også helt nede i at lave workshops og designe, ikke kun design, men faktisk også at udføre og stå der, når vi har en workshop i Civilsamfundsalliancen, i Bornholms Børnealliance, og være med til at rulle det hele ud. Og så har vi jo allieret os undervejs med rigtig mange gode ressourcer. Så når vi taler andre centre, når vi taler region, og når vi taler vores eget forvaltningsområde, så har vi jo allieret os undervejs med nøglepersoner. Det kan både være medarbejdere og ledere, nogen som har en særlig forbindelse til det, nogen som særlig hurtigt engagerer sig, og som derfor har en mulighed for at sprede det gode budskab, men også sprede det gode arbejde. Så det handler rigtig meget om at samle på de mennesker omkring programmet, som gerne vil være med og lade den starte der og give noget ejerskab videre. Men man kan sige måske, som for at supplere Dorthea, så er det jo også vigtigt at sige, at vi igennem programmet er blevet mere og mere opmærksom på, at ledelseslaget er helt utrolig centralt i forhold til den bevægelse, vi gerne vil understøtte, som er, at programmet netop ikke er et udviklingsprojekt på siden, men langsomt bliver måden, vi gør tingene på. Så man kan sige, de ledere, der er på børneområdet, selvfølgelig også på andre områder, men i første omgang, de lederne og de 4 mellemledere har været sindssygt centrale at få med ind som en eller anden del af programledelsen. Selvom at sekretariatet selvfølgelig er den i hverdagen, så er det meget vigtigt at få arbejdet med det, den integration, for det ikke skal være sådan, når der er noget om programmet, så kigger alle over på Dorthea. Altså så vi ligesom langsomt kan massere den ind på en eller anden måde, hvis det giver mening. Så vil jeg egentlig gerne fortsætte, Anna, fordi der er ikke flere spørgsmål, men folk kan sagtens nå det, så I må meget gerne, hvis der er nogle spørgsmål, endelig bare komme med dem. Nu har vi samlet hele flokken her på skærmen, der kan besvare alle spørgsmål omkring de små børns Bornholm, tror jeg. Så men Anna, i forhold til sådan jeres arbejde,
hvad har jeres største læring været? Altså nu arbejder SUS jo med rigtig mange udviklingsprojekter og øh, gør sig løbende erfaringer. Hvad har været den største erfaring for de små børns Bornholm? Altså nu ved jeg også, at I har taget nogle af de her metoder videre faktisk i andre projekter. Lige så vel som Niels og jeg har lært en masse, så tror jeg også, I har lært noget. Det har vi helt sikkert. Jeg tænker i hvert fald en central ting om, at alle de mange indsatser er rigtig godt. Altså der er noget positivt, og der er noget energi i at få lov til bare at gå i gang med noget. Så det kan frisætte en energi, men man er nødt til at have ligesom det systemiske blik helt fra starten og sikre det her ledelsesmæssige ejerskab ophænget til det politiske. Det tror jeg, at vi sådan langsomt er blevet mere og mere kloge på i fællesskab med programledelsen, hvor vigtigt det faktisk er. Og der tænker jeg i hvert fald set i bagspejlet, det her med at starte med 4 spor og en masse aktiviteter, ja, det er super godt, for det gør det konkret til, hvad er det egentlig, vi skal, men at få alle de her mange indsatser bundet op på en, hvad kan man sige, strategisk klinge, det er i hvert fald sindssygt vigtigt, hvis vi ligesom går efter, at vi vil skabe de her systemmæssige aftryk også. Og ikke bare en masse nye, gode, virkelig velgennemtænkte indsatser. Perfekt. Og så er der faktisk kommet et spørgsmål mere. Jeg tænker dog til, at det er dig, der skal svare på det. Fordi spørgsmålet er, hvor lang tid løber programmet? Hvor lang tid kalder det i det et program? Og hvad sker der, når programperioden slutter? Indtil videre har programperioden jo været 4 år, de første 4 år. Men der er hele tiden tænkt i sådan en 8-årig periode. Så det vi har været i gang med her i efteråret, det er jo at få medfinansiering på plads og forsøgt bevillinger til 4 år mere. Jeg tænker umiddelbart, uden at kunne spå, at programmet vil være en 8-årig konstruktion, og at man derefter har et stykke arbejde tilbage med at sige, hvordan er det så, at alle de aftryk og hele det jeg kaldte den måde, vi arbejder på i driften, hele det der udviklingshjul, der skal ind i driftshjulet, at det efter 8 år er blevet gået rigtig godt i hak, sådan så man i virkeligheden stadigvæk kan tale om de små børns Bornholm, men mere som et udtryk omkring, at Bornholm er blevet en kommune, som gør noget særligt og har fundet nogle nye veje på smørbarnsområdet, barnets første 1000 dage, som andre kommuner forhåbentlig også kan lære noget af. Og det vil jeg gerne tilslutte mig, tænker jeg. Altså det her med en opmærksomhed på, at der er brug for noget særlig struktur, infrastruktur rundt om noget, der er så stort og så nyt og så anderledes, og samtidig en ambition om, at det vi gør skal leve langt ud over programmets tidsmæssige ramme og kunne stå i sig selv, men der er brug for ligesom at massere nogle ting på plads. Og der tænker jeg på, der er også et spørgsmål om, hvad peger evaluering på af tendenser, som jeg kan blive i tvivl om vi ligesom har svaret nok på i forhold til, der er jo noget i evaluering og beskrivelse af indsatser og sådan noget, men når vi siger det her med, at vi oplever et engagement, og vi oplever en faglig sult, og vi oplever det her med mange, mange flere samarbejdsflader, og både internt og ud over kommunen, så er det jo nogle af de tendenser, vi i virkeligheden også er rigtig sultne på systematisk at gå videre med, og også evalueringsmæssigt i virkeligheden fremadrettet, og kigge på de niveauer, ikke? Ja, og så er der faktisk lige et spørgsmål mere, som jeg tænker, vi godt kan nå. Der bliver spurgt til, hvad er næste skridt i forhold til de små børns Bornholm? Altså, er der fortsat en fondsfinansiering og evaluering på tegnebrættet, eller skal programmet indarbejdes i den daglige finansiering, således at det bliver en del af hverdagens drift? Og i så fald, hvordan indtænkes det så i praksis? Der er jo altid en risiko, når finansieringen ophører. Skal jeg starte? Bare ganske kort. Ja, det er en stor risiko, og det er også en risiko, som vi mærker også på et børneområde i en kommune, som er relativt hårdt ramt. Det ved jeg, der er flere kommuner, der er, men der skal spares, og der skal virkelig
tænkes klogt på børneområdet, og der er ikke råd til det hele. Men stadigvæk er det både og, fordi nogle af de her indsatser har faktisk fundet deres plads i driften, sådan noget som at vi laver hjemmebesøg, hvor pædagogen og sundhedsplejersken besøger familien, før lille Lukas starter i vuggestue. Det er noget af det, som vi forventer at kunne indrullere i praksis, og der er noget af et efterfødselsområde, som også vil kunne gå den vej, og så videre, og flere andre ting. Så er der selvfølgelig nogle ting, som fortsat kræver finansiering. Det er vi i gang med at forsøge at løfte, som nævnt, ikke? Ved at søge yderligere bevillinger, og ved at heldigvis at have fået politisk godkendt en god medfinansiering også. Og så er der alt det nye, der skal ske, fordi sådan et program, det er jo som sagt, så ruller det jo videre, så det er jo ikke bare noget med at fortsætte det, som har foregået i 4 år. Det er måske også noget med at sige, hvordan kan vi så yderligere skabe noget nytænkning på området. For eksempel ønsker vi at lave noget om overgangen fra dagtilbud og skole på nogle nye måder. Og det er jo ligesom at flytte fokus op, kan man sige, at have hele førskoleområdet under en paraply. Så det udvider sig også, det her program, samtidig med, at vi skal arbejde med i de næste 4 år at sikre, at de gode ting og initiativer, vi har sat i værk, at de kan fortsætte. Så det er et både og, men ja, noget kræver fortsat en ekstern finansiering. Og kan man ikke også sige, bare som supplement, så oplever vi faktisk også, at fondene flytter sig. Altså, fondene har jo kigget meget efter nye initiativer, og ikke noget, der er gjort i forvejen, og de vil have deres egne, men vi oplever ligesom egentlig en ret stor villighed. Der er ved at ske et ret stort skred til, at man er med på at finansiere en anden type aktiviteter, og en anden type, hvad kan man sige, fælles finansiering med flere fonde, og også i noget, der måske for nogle år siden ville være meget mere over i noget, man vil kalde drift, og det kan vi ikke støtte. Så der sker nogle ting, som gør, at nogle af de træningsbaner, vi har behov for at få bygget op, for at kunne håndtere de her svære udfordringer, der er fondene mere med til også at udvikle det, og sige, hvad er det for noget, der skal støttes, og hvordan kan vi positionere os, så vi kan løfte med på det. Tak for det. Der er ikke flere spørgsmål sådan lige umiddelbart, og vi er også ved at have brugt den tid, vi havde sat af til det. Men jeg er sikker på, at hvis der er nogen, der er på vej hjem på cyklen, eller lige over aftensmaden i aften kommer på et eller andet spørgsmål, så er I ganske aldeles velkommen til at skrive både til Anna, Dorthea, Katrine og undertegnet. Tusind tak, fordi I var med, Anna og Dorthea, og tusind tak til deltagerne. Som sagt, så har vi optaget det her, og det bliver lagt på den side, hvor vi også har annonceret webinaret i morgen, så man har mulighed for at gense det, hvis man hellere vil se det en fredagstamtam, så synes jeg, det er en rigtig god idé. Og ellers så vil jeg bare sige tusind tak for i dag.